Jes Torup, lykkedes I med de ting mod OB i dag, som I havde talt om forinden? Til dels, jeg vil sige, første halvleg er okay tilfreds med. En ting er, at vi får scoret, men vi i store dele af kampen også får sat vores præg på kampen. Det er allermest skuffet, er vel vores tilgang til anden halvleg, hvor vi jo slet ikke kommer ud af omklædningsrummet og overlader alt initiativet, og vil kunne have været bagud allerede inden for det første kvarter. De kommer på 1-1, og så synes jeg heldigvis, at jeg ser til slut i kampen, at vi kæmper os tilbage og trods alt får de chancer, der skal til for at have fået den sejr. Der var vi ikke dygtige og skarpe nok i dag. Hvorfor er det OB, der får lov at have de her perioder, hvor de sidder på kampen på jeres hjemmebane? Det vidste vi godt. Altså, OB er et fantastisk og måske det bedst spillende hold i Alka Superligaen, så det vidste vi udmærket godt. Vi skulle gøre perioderne så korte som muligt. Specielt i anden halvleg synes jeg, at perioden i starten bliver for lang. Der kommer vi slet ikke i gang, men ellers var jeg helt opmærksom på, at forløbet ville blive sådan her. Det er jo ikke nogen hemmelighed, Jes, at resultatmæssigt i hvert fald var det lidt af en bet at få i Manchester i forrige kamp. Var det noget, der sad i spillerne, eller har I fået arbejdet det igennem? Det kan vi ikke bruge til noget. Altså, det vil have været mange dage siden, så vi har prøvet at snakke tingene igennem og tage det positive med herfra. Nu er vi i gang med Alka Superligaen, nu kan vi ikke bruge United til noget mere. Nu skal vi ud og kæmpe point og placeringer i Superligaen, og det skal vi til at vise. Og der er allerede, eller der er kun 3 dage til, det allerede går løs igen, Jes, mod FC København. Hvad skal I vise den kamp så? Nå, det bliver endnu en spændende kamp mod dem, der ligger nummer 1. Så der får vi prøve at lov at måle os igen i forhold til, hvor langt vi er i forhold til det. Hvis vi gør os forhåbninger om at hække på det, jamen, så skal vi ud og vinde over SVK.